Hej alle sammen, det er mig, Christine. Og jeg vil spille lidt Movie Star Planet, fordi det havde jeg lige lyst til. Jeg ved det godt, jeg er lidt mærkeligt. Og det er min nye kanal her, som er Christine Gaming, og jeg kommer til at spille rigtig mange spil, som Movie Star, og måske også lidt Five Nights at Freddy's, Minecraft, alt sådan noget. Og ja, min kanal kommer, altså, alt videoen handler om ting, shoutouts og sådan noget, kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen, så ja. Så ja. Jeg skal lige se om Stephanie på Skype, fordi hun har ikke taget den. Vi skypede, men lige pludselig røg hun ud, så... Yeah. Hej Stephanie! Jeg optager til YouTube. Hun råbte lige hej YouTube. Ja, så nu skyper jeg så samtidig med Stephanie. Stephanie, fortæl mig, hvorfor var det egentlig, den stoppede, altså sådan. Vi skypede, og så lige så... Jeg kan se, at du gerne vil have en sang til en video. Hvad er det for en? Okay. Ja, jeg hører musik. Det er mit liv. Seriøst, musik er mit liv. Nå ja, men altså. I må gerne tjekke min udgåede giveaway, hvor I kan vinde den her lille bitte ting. Det er sådan en lille sommerfugl. Og jeg fik den gratis af en eller anden. Derfor er jeg sådan lidt ligeglad med den, jeg ikke som har den, ja. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle være så dum at købe en trøje, jeg allerede havde 2 af. I samme farve. Så god er jeg. Laver vi 2 data nu som MSP-video? Hvem skal jeg bruge til videoen? Mig! Ej, du ved den der forårskjole ting fra VIP-pakken, som er vildt grim, ikke? Ej, ikke for at være ond, men jeg synes, den er vildt grim. Du ved godt, hvad det er for den, jeg mener, ikke? Du ved, forårs VIP-pakken. Forårs VIP-pakken, den du køber for rigtig penge for at få VIP. Ja, du ved godt kjolen fra den, som du også har, ikke? Ja, okay. Du forstår det ikke, men den har jeg, sådan en fra VIP-pakke, ikke? Sådan en kjole fra en VIP-pakke, ikke? Den byttede jeg for Princess Toes. Og var jeg god. Ja. Nej, jeg prøver at forklare det på et tidspunkt. Det er svært at forklare Stephanie noget, fordi hun forstår ikke så meget. Giver I lidt udgået? Ja, hvis du giver mig din bror. Ej, det er ikke engang sjovt. Hvorfor? 1, 2, 3, 4, 5. Er det en hår? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er det andet hår? What the
For pokker det. Jeg sagde ikke hele ordet, for det er et grimt ord. Vidste I godt, man kalder det et skældsord? Det gjorde I nok. Men altså. I må gerne skrive, hvis I gerne vil bytte noget af det her udgået, der er her. Men I må i hvert fald gerne skrive, hvis I gerne vil bytte noget af det nede i kommentaren. Selvom I nok ikke gør det. Så ja, det må I selvfølgelig gerne. I må også gerne lade være, så får bare ikke noget af det. Udgået. Eller ikke får bytter. Oh my god. Det var for sjovt gået. Jamen det er på grund af, at der er en, der skriver sådan, giver I lidt udgået? Ja, hvis du giver mig din bror. Sådan. Puk, puk. Hun sagde bare, hvad? Udråbstegn. Bobby Wasabi. To sekunder YouTube. Ja. Der skal lige noget. Men altså. Men jeg tror faktisk, vi skal til at sige farvel. Sige bye. Til de. Og ved godt, bye ikke stave sådan der, men jeg kan godt lide at skrive det på sådan en anden måde. Ja. Så moviestarsene, som kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen, er hende her, fordi hun skrev til mig. Hende her, så lige skrev til mig. Og Stephanie. Eller jeg ved ikke, om de kommer til at stå dernede, men altså. Vi ses, YouTube!